Her er det Jesus, han hænger på korset. Og der er det bare, han tænker, verden er ond, der er mørkt, der er koldt, det er smertefuldt med sømmene op i hænderne. Han synes overhovedet ikke, det er rart. Han kigger op i himlen, op mod sin far op i himlen, det er Gud. Og så er det bare, han siger, oh my god, hvorfor var det lige, at det der skulle ske for mig? Hvad, far? Det var Gud selv. Han har lige lavet en lille small talking med Gud. Is this thing on? Word. So what, we get drunk. So what, we don't sleep. We're just having fun.